Hvad så allesammen, og velkommen til en længe ventet video. Nu er det ved at være virkelig lang tid siden, jeg har uploadet en video igen, men jeg tænkte, at det var tid, og om et par minutter, der er det, I skal se, det er altså to gange rewards, begge to mine, både min rewards på Xbox og min rewards på PlayStation, fordi ja, jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har lagt en video op, og jeg kan faktisk ikke huske, om jeg spillede på begge konsoller sidst, jeg gjorde det, men faktum er, at lige PT, der spiller altså både på Xbox og PlayStation. Jeg har nogle mål, jeg gerne vil have nået, inden FIFA 20 slutter, hvis man kan sige det. Og alt det foregår inde på Twitch, så selvfølgelig at følge med der. Men ellers så vil jeg lige give en update på, hvorfor at jeg egentlig ikke har lavet videoer. Og det er egentlig ikke som sådan, fordi jeg ikke har kunnet eller ikke har ville. Men det har simpelthen været fordi, at lysten til at streame har været større end lysten til at lave YouTube. Det har så også betydet, at jeg de sidste i hvert fald 3 uger kun har misset en dag streaming, hvilket har været sindssygt fedt. Støtten i min stream har været helt fantastisk. Jeg håber selvfølgelig stadig, at støtten er lige så stor herinde på YouTube, som den altid har været, med jeres søde kommentarer, masser af likes og sådan noget. Jeg havde lige en periode, hvor min PlayStation desværre gik i stykker, så jeg kunne faktisk slet ikke spille PlayStation. Det var måske også det, jeg gjorde, at jeg stoppede med at uploade rewards, fordi så havde jeg kun min lidt slatne Xbox rewards. Altså Xbox, der kører jeg jo Road to Glory, så det er ikke fordi, jeg får de bedste rewards, derinde jeg har fået Elite 1 en gang. I den her weekend fik jeg Elite 2. Det gjorde jeg sidste weekend, men nu har jeg altså fået købt en ny PlayStation og har simpelthen dobbelt rewards. Vi fik guld 1 på PlayStation, stoppet på 22-1 desværre, og fik altså 26-4 på Xbox. Det vil sige, at jeg spillede 53 kampe, og det blev altså lige for meget. Jeg kunne godt have nået en top 100 på PlayStation, men jeg valgte simpelthen at sige stop, fordi at jeg spillede lige sidste sekund og manglede 7 kampe der kl. 2-3 om natten, og det er altså for sent for mig, så derfor valgte jeg at stoppe. Og så vil jeg lige fortælle jer om nogle af de mål her, jeg har, fordi grunden til, at jeg gerne lige pludselig vil uploade YouTube igen, jeg har planer om at lave en Football Manager-serie, en NBA-serie, og så selvfølgelig fortsætte med mit FIFA-content, i hvert fald lægge rewards op, og måske lave en opgraderingsserie herinde på YouTube. Det kunne også være spændende, det er ikke noget, jeg har prøvet endnu, men jeg tænkte, at det kunne være meget sjovt. Og så har jeg altså nogle mål, fordi jeg spiller med fuld Liverpool-hold på PlayStation, det kommer I til at se. Og det vil jeg gerne have 30-0 med, og så spiller jeg Road to Glory på Xbox, og det vil jeg også gerne have 30-0 med. Det behøver ikke være samme weekend, det behøver ikke være top 100 på begge konsoller samme weekend, men jeg vil altså gerne have en 30-0 på PlayStation med Liverpool-holdet, og en 30-0 på Xbox med Road to Glory-holdet. Og en ting, der skal til for, at vi kan opnå de mål, det er simpelthen, at vi får nogle bedre rewards, i hvert fald på Xbox-havnen. Så det er den, vi starter med. Så jeg tænker bare, at vi skal komme ind til det, få åbnet en masse pakker. Der er sindssygt mange special-kort i pakkerne. Jeg aner ikke, hvad vi får, player picks og alt sådan noget der. Men jeg tænker, at det finder vi ud af. Så det, der sker, det er, at vi kan se nogle af de kort her. Vi kan få Mbappe, Foot Birthday, Cristiano Ronaldo, Messi. Så er der nogle rigtig sjove SBC-kort lige for tiden. Origi og Wijnaldum kom lige ud i går. De kommer lige, passer lige ind på Liverpool-holdet over på PlayStation. Men det første, som sagt, det er altså, at vi skal have ordnet Xbox-rewardsene. Og jeg må indrømme, mine player picks på Xbox har været decent, siden jeg startede, men ellers, jeg har ikke fået noget særlig godt i pakkerne. Jeg har ikke tjent særlig mange coins, desværre. Det er også derfor, jeg tager tradable pakker i Rivals, og selvfølgelig så har vi også Foot Champs, hvor jeg i det mindste får, hvad er det, 100k. Så det er jo udmærket. Så får vi også selvfølgelig en 100k-pakke, og så sådan en 60-spiller-pakke, hvor jeg ikke har nogen idé om, hvad der er i, og jeg aner faktisk slet ikke, hvad der kan være i her. Jeg tænker, kan vi få en Foot Birthday en Mbappe? Så er jeg mere tilfreds. Så har vi et af de bedste kort i spillet, og så kan vi ligesom bygge et hold op omkring det. Jeg skal nok vise mit hold lige om lidt forresten. Det har jeg lovet, at jeg vil gøre. Så lad os se, om vi kan få noget godt i player picks. Er det godt det her? Det ved jeg ikke helt. Upamecano i forsvaret ser ret decent ud. Der er også en Visca, som jeg dog ikke... Jeg vil ikke kunne lave et hold omkring ham, fordi han er for svær at linke fra den tyrkiske liga og fra Bosnien. Så jeg tænker, at jeg går med Upamecano, fordi der er en lille mulighed for, at jeg vil kunne lave et eller andet fransk hold omkring ham. Så Upamecano i klubben. Lad os se, hvad der ligger herude til højre. Kan vi få Marquinhos, Chesney, Gie? Det ved jeg ikke. Der ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal vælge, fordi nu har jeg har nogle fine midterforsvar, så jeg kan ikke rigtig bruge Marquinhos. Chesney er en god keeper, men kan heller ikke rigtig linke ham, så skal jeg ud og spendere i noget Team of the Year Delete eller sådan noget. Så jeg tænker egentlig at gå med Marquinhos, bare fordi ham er der størst chance for, at jeg vil bruge, og han er også den dyreste af de to. Så velkommen til Marquinhos. Sidste pakke, hvis vi skal have Mbappe, så skal det altså være nu. Og det får vi ikke, men vi får Adama. Er det her ikke hans Team of Season? Det tror jeg faktisk, det er. Adama Team of Season, den tror jeg egentlig, jeg går med. Kunne også gå med Dembélé, fordi han linker jo både til Marquinhos og til Upamecano. Men ja, er ikke lige sådan en angriber-type, jeg søger. Så Adama Traoré bliver det.
Upamecano, Traoré og Marquinhos, hvilket er... Ja, jeg synes, det er okay. Det er ganske fint. Og vi har 6 pakker, som selvfølgelig bare skal åbnes hurtigst muligt. Først Premium Jumbo Guld pakke. Kan vi finde noget her i, som kan behage os? Måske et board, ja. Og en walkout faktisk. Spændende. Fransk walkout Cam. Montpellier. Ja, okay. Hvem er det? Det er Mollet. Mollet. Ham tager vi da gerne, helt sikkert. Intet problem der. Jeg tænker bare at sende alle spillere til transferlisten. Sean Dyche. Det er selvfølgelig også rigtig vigtigt på en Road to Glory account at få en masse kontrakter og squad fitness. Men jeg fik ikke lige så mange af dem her, men det kommer der senere. Det er også derfor, det er fedt. Det er fedt nok at ligge i den rivals division, hvor jeg gør. Fordi så får jeg altså de her 3 megapakker hver uge, hvor jeg kan hive en masse fitnesskort. Og måske nogle specialkort også. Lad os se, kan vi få et board? Det kan vi. Er det et specialkort? Det er en walkout i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er en inform igen. Holland, CB, Inter, det er De Vrij. Jeg ved ikke lige, De Vrij 87. Okay, fair nok. Det tæller jo. Alle informs er minimum 10k hver. Og så får vi en masse spillere, som selvfølgelig kan sælges. En træner, 2 af dem her, jeg lige kan kviksælge. En masse kontrakter, lidt flere squat fitness den her gang. Og 3k mønter. Ikke dårligt, ikke dårligt. Videre, vi skal videre. Vi har også nogle PlayStation rewards, vi skal nå. Og så skal jeg nå at uploade det hele. Og så skal jeg nå at lægge det ud, og så skal jeg nå at streame. Så travlt torsdag fra min side af i dag. Får ikke et board den her gang, så tænker jeg bare, at vi skipper i frygt for, at videoen måske bliver for langt. Det håber jeg selvfølgelig ikke. Men igen, hvis I har nogle forslag til nogle serier, I godt kunne se, som I også selv synes er realistiske, altså det skal ikke være et eller andet psykopat noget, som jeg aldrig har lavet før, fordi så kommer jeg højst sandsynligt ikke til at tage det til mig. Men så skriv det altså nede i kommentarfeltet. Jeg er villig til at lytte, jeg er villig til at bruge tid på YouTube nu igen. I hvert fald indtil, at det nye skoleår starter, fordi at der har jeg selvfølgelig mit job, som selvfølgelig også skal passes. Heller ikke noget bort her, det er selvfølgelig lidt skuffende. Men forventer en hel masse specialkort i 100K-pakken blandt andet. Vi har nogle ting, vi kan sælge, det må man sige. Lad os bare sende det helt til klubben, se hvad der ligger her. Lewis Dunk, han var ikke så god i går, må man sige. Så har vi en 100K-pakke. Hvad kan vi få ud af den? Det er nu, at der skal ligge en masse specialkort i. Og vi skal i hvert fald have en walkout, det må da... Vi får faktisk ikke engang board. Det er selvfølgelig lidt skuffende. Vi får Rafinha 81 som den bedste i en 100K-pakke. Når der er så mange specialkort ude, det kan jeg ikke rigtig forstå. Er det en fejl, eller hvad? Nej. Det er ikke en fejl. Så uheldige er vi faktisk bare simpelthen. Nå, jamen det er vel... det kan man vel godt sige, det er den dårligste 100K-pakke, I kommer til at se i dag. Så tillykke med det chat, eller ikke chat, YouTube. I kommer til at se den dårligste 100K-pakke i dag. Men den næste pakke her, 3 spillere, som fra One to Watch, Scream, en hel masse ting. En hel masse forskellige kort kan vi få i den her pakke, og vi skal bare åbne det og håbe på at kunne tjene nogle coins. Kom nu, fransk flag. Okay, det er en team of season faktisk. Det er en team of season. Det er Belgien. Er det Nainggolan? Nej, det er De Bruyne. Hey, det er ikke Team of Season dog, men det er De Bruyne 93. Okay, der må være lidt coins at hente i ham, tænker jeg. Desværre ikke nogen Mbappe, fordi han er jo 94 for hittet, men får altså De Bruyne 93. Og det kan også et eller andet, det er ganske tilfreds med. Jeg ved ikke, hvad der kan ligge inde bagved, om der er noget, der går for noget, men lad os da tjekke. Det var der ikke. Det var godt nok en slatten pakke, men hvis vi lige kigger på De Bruyne, så går han altså desværre kun for 100k. Det er selvfølgelig en lille smule skuffende 100k der, så det vil sige, at jeg bliver nødt til at sætte ham til under 100k. Jeg tror, vi går med 98k, 97k, bum, så fik vi solgt ham og har af det mindste tjent lidt. Og det næste, jeg kommer til at se, det er, at vi er over på Xbox, nej, PlayStation-account. Godt venner, vi fik lavet vores skift, vi er nu over på PlayStation, hvilket minder mig om, at jeg aldrig fik vist Xbox-holdet, desværre. Så må I lige hoppe ind på stream og tjekke det ud, og ellers så kommer der nok med en video. Men det er altså sådan her lige nu, at PlayStation-holdet ser ud, og der kan vi se, at vi har en Wijnaldum, der skal opgraderes, og vi har en ODG, der skal ud på bænken. Men vi spiller altså med Liverpools normale startopstilling herinde, og så har vi alle iconsene på bænken. Men i frygt for, at videoen måske bliver alt for lang, så skynder vi os altså lige at komme videre med pakkerne. Fordi her på PlayStation har vi heldigvis kun Gullet, hvilket betyder, at vi selvfølgelig har vores player picks. Jeg tror endda kun, vi har 2. Kan det passe, at man kun får 2 i Gullet? Og så har... Ja,
Præcis. Og så har vi altså lige nogle pakker, der skal åbne. Så lad os se, om vi kan få noget. Det er ikke her, vi skal have noget godt. Det er ikke på PlayStation, fordi at, ja, vi bruger alligevel kun vores Liverpool hold, så alle de coins, vi har til overs, dem kan vi ikke rigtig bruge til noget. Men vi får Team of the Season, Griezmann. Fair nok. Griezmann og Parejo. Ja, det er faktisk rigtig godt at få Griezmann, men det er altså ikke en mand, som jeg kommer til at bruge desværre. Hvor mange pakker har vi så? Vi har kun 4 pakker. Det er ganske udmærket. Det må være en mega pakke, blandt andet. Lad os se, kan vi få nogle specialkort her i slutningen af videoen. Det kunne være dejligt at slutte af med. Eventuelt en Mbappe Foot Birthday. Det bliver ikke den her pakke i hvert fald, fordi der var slet ikke noget. Så lad os se. Yes, absolut ingenting. Men så har vi altså kun en 50k pakke og en 100k pakke. 200k pakker tilbage. Så det er fint. Det tager vi. Vi skal minimum have 2 walkouts i de her 3 pakker. Det er det, jeg går efter. Simpelthen. Jeg har høje forventninger til mig selv, fordi at det plejer at være sådan, når man ikke kan bruge rewardsene, så får man noget godt. Så vi får sikkert allerede en walkout nu. Yes, det gør vi nemlig. Og det er en Team Season. Og det er Argentina. Og det er tak lige af Figo. Og det er ikke en Team of Season. Jeg kan simpelthen ikke kende forskel på Team of Season. Det er en Team of the Year nominee. Tak lige af Figo. Men vi tager det. Det tæller som walkout. Og det er ganske udmærket. Får også en inform, som kan sælges. Selvfølgelig alt kan sælges. Det kan det jo altid. Ja, så vi fik den ene. Vi fik den ene walkout. Så skal vi bare have en walkout i de her 200 pakker. Det må gerne være en big guy. Udelukkende for videoens skyld. Får et board her. Får ingen walkout. Det er Schweiz, så det gider vi ikke rigtig at bruge tid på. Det er nok Jan Sommer. Jeps, en del højt rated. I gemmer bare dem alle sammen klubben igen i frygt for, at videoen bliver for lang. Så det håber jeg, I værdsætter. Sidste pakke for i dag. Kan vi få noget, der slår de brøgne 93, som vi altså fik på Xbox-accounten? Det bliver et Champions League-kort, eller hvad? Oblak eller Handanovic? Jeg ved ikke lige landene. Det bliver Oblaks. Det der Champions League kort, 92 rated. Okay, så vi får altså 92 og 93 rated special kort. Det må sige, som er ganske udmærket. Jeg tænker bare gemme Onana og Junker. Okay, ved I hvad? Og vi fik også aldrig ved det. Vi gemmer bare det hele, fordi at så er der lidt SBC-foder til senere. Og det var altså alt for den her video. Hvilken fornøjelse at være tilbage her på YouTube. Jeg håber selvfølgelig også, I kunne lide, at jeg er tilbage. Hvis I godt kunne det, så husk selvfølgelig også at smide videoen et like. Og smid en kommentar med, hvis I har nogle forslag til serier eventuelt. I må også rigtig gerne subscribe til kanalen. Vi har stadig et mål om at nå 20.000 subs, inden FIFA 21 kommer ud. Så det håber jeg, I vil være med til at opfylde. Og ellers så ikke så meget at sige, end at vi ses i næste video.